Og så findes der Tao. Og så findes der Emil. Når jeg holder workshop i public speaking, så tegner jeg et hus. Jeg tegner et hus, hvor døren, det er starten. Vinduerne, to vinduer, det er øjenkontakten. Uret, det illustrerer pause. Væggene, det er de tre forskellige måder, du kan connecte med dit publikum. Og sofaen, det er min. Fordi, hvis man bare kan det pis, hvis man måske har set mit speaking house på YouTube, så tænker jeg, du har set mit house, eller... Jeg har set det live flere gange. Fornøjelsen ved at evaluere Emil, det er jo, at det står snorlige. Du har en fantastisk start, du har en prop, og det gør, at publikum husker din tale. Selfie-stang, at lave videoer, og så det bjerg, man skal over hver gang. Og du var god til at inddrage. Og du turde at vise sårbarhed. Sårbarhed er så vigtigt, fordi det gør, vi lytter, men det gør, at du connecter med dit publikum. Vi connecter med Emil, når han fortæller om hans prøvelse. At han kun lige havde lyst nogen en gang imellem, når han ikke så fungerer at have en undskyldning. Og det har vi kan alle sammen genkende det. Os, der har lavet videoer. Hold nu kæft, jeg kan have mange undskyldninger. Så vi har inden for foredragsholderi, der har vi sådan lidt ligesom en gradsinddeling. Hvor meget connectede du fra 1 til 10? Og der var du helt oppe at ringe også. Hvis jeg skal komme med noget forbedring, så vil jeg have mere power på dig. Jeg vil have mere bas, jeg vil have mere fylde, jeg vil have mere stemme på dig. Du skal helt ud, du skal overdynge det der. Når vi starter, inden vi starter for dig, går vi altid til, hvor langt skal jeg overdøve hen til, hvor er bagvæggen. Det der, det er en stor bagvæg. Der skal du tage endnu højere. Og så vil jeg have noget teori ind. Hvis du kan din Brené Brown, du kan din Kendall Haven, og du kan din Aristoteles. Jeg har lavet en video på det, der er kun tre ting, som du skal kunne uden ad at sætte dig ind i, som foredragsholder. Og her kunne du have brugt Brené Brown. Hvorfor sårbarhed? Hvorfor connecter man? Hendes TED Talk, styrken ved at ture ved sårbarhed. Næste gang, så putter du noget teorier på omkring foredragsholderi. Så er den der. Så er den 13 med pil opad. Tak til Emil.